er det jo sådan, at jeg skulle lave en YouTube-kanal. nu prøver jeg det af, så velkommen. Velkommen til min YouTube-kanal. Det er sådan helt surrealistisk for mig at sige, fordi det er noget, vi har pyntet på i lang tid. Og nu sker det. Så det bliver en YouTube-kanal, jeg kan ikke engang vide at sige det, YouTube-kanal, uden filter. Og du kan få lov til at følge lidt med i min hverdag, i min træning. Det kommer nok til at være rigtig meget træning. Om hvordan jeg kommer tilbage i form og bliver klar til de olympiske lege i 2020. Men jeg skal jo kvalificere mig til OL. Så det er ikke bare sådan, at nu har jeg et mål om, at jeg skal til OL, og så er jeg sådan sikret en plads, bare fordi jeg har været det 4 gange før. Det sådan fungerer det ikke. Jeg skal stadigvæk kvalificere mig ligesom alle andre, og ja, så det her, det bliver min rejse frem mod OL i 2020. Velkommen!